Lad os bede. Gud, i aften er glæden en lærke, der letter over majgrønne marker og svinger sig fra jord til himmel med sin sang om liv og fred. Det er forår, og Danmark er frit. Jesus Kristus, takket være dig, at vi frie mennesker, kun bundet af kærligheden til næsten og til din og vores far. Det bånd slynger vi om os som en frihedsfane, der beskytter os mod ligegyldighed. Stop os, når vi forsøger at lægge bånd på andre. Giv os vilje til at kæmpe hårdere for vores nabos frihed end for vores egen. Vi takker dig for de mennesker, som kæmpede for det, de havde kært, og for dem, der gav deres liv for at redde os. I aften er de hos os som lærkesang og grønne bøge. De synger med os om forårets håb. Gode Gud, kærlighedens kilde, håbets bærer og frihedens far. Velsign verden fra pol til pol. Velsign Danmark fra sund til klit. Amen. Goddag og velkommen til denne online andagt på 4. maj. 4. maj 2020 her fra Væggerløse Præstegård. Her i præstegården og til embedet hører en gammel bog. En Liber Daticus, som den hedder. Der er en form for præstebog, der overleveres fra præst til præst i Væggerløse sogn. Den står normalt ved siden af de store og gamle kirkebøger, der rummer oplysninger om alle borgere i Væggerløse sogn flere hundrede år tilbage. Men til i dag så har jeg fundet den frem. Jeg har den lige her. Og når man åbner den her bog, så er det som at blive suget tilbage til fortiden. Første gang, der er blevet skrevet i bogen, er i 1904, og man kan læse rigtig mange spændende ting i den. For eksempel kan man se præstens selvangivelse fra den gang, og man kan læse om, hvor meget han tjente, at han betalte hele 350 kroner i personlig skat. Man kan også læse om begivenheder, der fandt sted under krigen. Begivenheder fra forskellige steder i sognet og om forskellige personer i sognet. Men så var der også episoden omkring præstegården en nat i 1944. Og den daværende præst, Hakon Fogh, han har nedskrevet i den her bog således. Natten til den 8. juli 1944 vågnede præsten og hans familie et stykke tid efter midnat, da der hørtes livlig skydning med rifler i præstegårdens nærhed. Skydningen afbrydes momentant for snart efter at blive genoptaget, og således forløb en tid, i det skydningen stadig kom præstegården nærmere. Citat slut. Ja, det var en helt anden tid. Man kan jo blot forestille sig, hvordan vi selv ville have det, hvis vi blev vækket på den måde. Præsten han skriver så senere i sin beretning. Henad klokken 2 om natten hørtes pludselig råb og skydning lige uden for præstegården, og med et stormede en afdeling tyske soldater ind gennem porten tværs over gårdspladsen hen mod stuehuset, hvor de smed sig på jorden, eller stillede sig i dækning bag stuehusets hjørne over mod det lille udhus ved den nordre ende af laden, i det de stadig skød mod en anden afdeling, som var trængt op gennem haven fra øst. Hele øvelsen foregik på en uhyre realistisk måde og under en stadig råben og kommandere. Jeg stod ved vinduet i soveværelset, der jo ligger ud mod gården, og jeg kunne tydeligt se, det var jo ved at lysne på den tid, hvorledes soldaterne søgte at komme i dækning, efterhånden som de bevægede sig frem mod huset.
I børneværelset ved siden af soveværelset sov vores datter sammen med en københavnsk feriepige. De to piger var meget forskrækkede og gemte sig på kvindevis under dynerne. Citat slut. Og ja, han skrev, at pigerne gemte sig på kvindevis under dynerne. Ja, det var virkelig en anden tid. Men grund til, at jeg netop tager denne fortælling med i dag, er jo netop, at det i dag er 75 år siden, at det var den første aften i et frit land, efter 5 mørke og tunge år. Nazisterne havde overgivet sig, frihedsbudskabet lød fra radioen, og danskerne kunne synge. En lærke lettede og tusind fulgte, og straks var luften et væld af sang. De tusind tårne tog til at tone, så landet fyldtes af klokkers klang. Og byer blomstrede i rødt og hvidt, og det var forår, og Danmark frit. Ja, Danmark frit. Og lad os nu høre, hvordan det lød dengang, for 75 år siden, da frihedsbudskabet pludselig lød fra radioen. Ja, 4. maj 1945. For 75 år siden lød frihedsbudskabet fra London i radioen. Og en hård og brutal jernnæve slap sit greb. 2. verdenskrig var pludselig historie, og dagen efter kunne danskerne vågne op til den frie luft med et væld af sang. Det var forår som nu, og Danmark frit. Friheden vandt. Demokratiet sejrede. At en lærke lettede, tusind fulgte og Danmark blev frit, er en oplevelse, som færre og færre af os har oplevet på egen krop. Sådan sker det, når der går 75 år, for vi lever jo ikke evigt. Men oplevelserne dengang har alligevel sat et aftryk, som stadig kan ses. Måske ikke tydeligt alle steder, men ser man efter, så ser man det. Krig, død og ødelæggelse var hverdagskost, som det stadig er så mange andre steder i verden. Men nu er det friheden, der råder hos os. Det er vi blevet vant til. Og sådan er de fleste af os vokset op. Altså friheden, der giver demokrati og selvbestemmelse. Og dermed friheden til at kunne bestemme, hvem der skal regere i dette land, og hvilken retning det skal bevæge sig i. Friheden har fyldt omkring os, mens vi har været vidne til krig, død og ødelæggelse andre steder. Vores kirkeminister Joy Mogensen har sagt ja til at være med i denne video, og hun har sendt følgende budskab. Det er umagen værd at prøve at sætte sig ind i, hvordan det må have været at leve i de år, hvor Danmark var besat. Når jeg læser bøger om tiden, når jeg deltager i mindehøjtideligheder eller møder folk, der stadig kan huske det, så bliver jeg i hvert fald ramt af en eftertanke. En tanke om, kan vide, om jeg ville kunne have handlet på samme måde, som så mange gjorde. Med mod, beslutsomhed, forsigtighed og omtanke. Det må have været svært. Men det var det rigtige. Og det håber jeg, at jeg ville have gjort, hvis jeg havde levet i samme tid. Men det er måske også en blanding, som er værd at tage med sig i hverdagen. Tag med, fordi at historien jo rigtig tit fokuserer på enkeltpersoner eller enkeltbegivenheder. Men de helt store forandringer handler om, at vi er mange, der prøver på at efterleve det gode eksempel om at vise mod
beslutsomhed, omtanke og forsigtighed i den måde, vi lever sammen og passer på vores verden. Vi er frie i dette land, og vi kan takke alle de danske mænd og kvinder, der gennem mørklægningsårene gjorde modstand. Men der er stadig en kamp om frihed, der skal kæmpes. Frihedskampen om at kunne være den, man er, uden at skulle opleve andres forunderlige blikke, spydige kommentarer eller forhåndelse. For uden dem er man ikke fri. I de seneste uger er der sendt mange genudsendelser på tv, både gode og mindre gode. Men af førstnævnte, altså de gode, er blandt andet vores gode gamle Matador. En serie, der fortæller meget om vores land, og også om, hvordan livet var dengang i 40'erne. Og det er en serie, vi stadig kan lære af. For i selskab med bankdirektøren, overretssagføreren, konsulinden, kogekonen, manufakturhandleren, grisehandleren og alle de andre, er det et stykke Danmarks historie, der stadig siger noget til os i dag. Maud, Hans Christian, Mads, Ingeborg, Larsen, Røde, Bolt, Misse og alle de andre gennemlever nemlig den tid, hvor nazismens jernnæve tog sit greb. Men heldigvis så ved vi også allerede, at vi i Matador også gennemlever 5. maj 1945. Dengang, da Stasi-stuens mørklægningsgardiner blev revet ned, og der blev skruet op for varmen. Ja, selvom det ender godt, så ser vi også, at frihed ikke blot handler om demokrati og selvbestemmelse i eget land, men mere end det. Det handler om mere end det. For Matador fortæller os også, at selv i dag kan man ikke bare tage friheden for givet. For eksempel vil bankdirektør Varnæs nok ikke kalde det frihed, når hans bestyrelse kræver bestemte ting af ham. Manufakturhandler Arnesen savner sin kvindes udelte opmærksomhed og bekymrer sig over, hvad det mon er, hun laver, når hun tager med vennerne til København. Maud synes nogle gange, at det hele bliver for meget, og så bliver hun simpelthen nødt til at gå op og lægge sig. Og det er der jo grunden til. Og Daniel Skjær lever med sin homofobe far, direktøren i Damernes Magasin, for han vil ikke som sin far styre økonomien og ledelsen i firmaet, men i stedet være en del af det pulserende modeliv i den store verden. Ja, de er frie, men så alligevel. Noget tynger dem. Nogen tynger dem. Og sådan går det desværre stadig. For vi mennesker har stor betydning for, hvordan vi hver især oplever friheden. Nogle gange vil man bare gerne se som den, man er, uden omsvøb. Men det kan være svært, når andre eller samfundet kræver noget bestemt af os. Nogle mennesker kan måske have det som om, at mørklægningsgardinerne aldrig er blevet pillet ned, fordi de netop skal skjule deres køn, deres seksualitet, deres politiske overbevisning eller deres religiøsitet. De mangler, at der er nogen, der ser dem som de mennesker, de er. Gud ser os. Jesus ser os. Og Helligånden lever omkring os. I dåben modtager vi korset, som er tegn på, at Gud ser os. Gud ved, at vi mennesker ikke altid gør det gode, at vi ikke altid behandler hinanden godt, men han ser os. Gennem dåben modtager vi troen på den treenige Gud, der for vores skyld sendte sin søn til denne jord. Jesus blev sendt til os, for at vi skulle se ham, men samtidig også for at gå i døden for os. Der er en rund tid, hvor vi ikke ser ham, men når vi møder ham igen, vil genkendelsens glæde overstråle alt. Jesus gik i døden for vores skyld, fordi vi mennesker ikke kun er fyldt af det gode, men også af det onde. Det onde, som trådte ind i os, dengang manden og kvinden udfordrede skæbnen i Edens have. Selvom vi kan føle, at ingen ser os,
så fortæller Gud os, at vi bliver set. Gud ser os første gang i dåben, hvor vi bliver skrevet op i hans livsbog. I dåben modtager vi søndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Et frihedsbudskab, der lyder hver gang vi samles omkring døbefonden for at byde et nyt medlem velkommen. For gennem dåben rives mørklægningsgardinet væk af den himmelske far, og vi står som de mennesker, vi er, som de mennesker, vi har været, og som de mennesker, vi vil blive. Uanset hvordan livet former sig for os, så er Gud med os. For når tid er, om en kort tid, vil genkendelsens glædes overstråle alt andet. Lad os tænde lys sammen. Lad os tænde lysene i vore vinduer på denne 4. maj. Ja, lad os tænde lys her sammen med vores biskop Marianne Gaard. Lad os tænde lys for alle, der føler sig ensomme, alle, der er ramt af sygdom, alle folk, der er frustreret i den her tid. Og jeg vil tænde lys for alle ældre, for de udsatte, som ikke kan være sammen med deres familie og pårørende, men er henvist til at leve livet bag lukkede døre. Og jeg vil tænde lys for alle de børn og alle de unge, der savner deres kammerater, og som føler, at de er pakket inde, lukket inde, spærret inde, i stedet for at leve ungdomslivet for fulde gardiner. Og jeg tænder lys for alle de forældre, der arbejder hjemmefra med børnene omkring sig, for voksne, der kæmper en kamp, den økonomiske og den eksistentielle i denne tid, med en stor uvished om fremtiden. Og jeg vil tænde lys for vores sundhedspersonale, for sygehuspersonale, der kæmper en kamp for alle andre menneskers liv. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg tænde lys for freden, for friheden, for fællesskabet og for fremtiden. For som Halfdan Rasmussen slutter sit digt med, livet kan kun ånde frit, hvis det fornyes. Så tænd lys, tænd lys, og pas godt på jer selv og hinanden, til vi er der, kan forsamles. For 75 år siden lød frihedsbudskab i radioen fra London. Et frihedsbudskab, som fejres hvert år den 4. maj, når vi sætter lys i vore vinduer som en påmindelse om, at mørklægningen er over. Og det er virkelig en vigtig ting at markere, og en tradition, der er kommet for at blive. Men samtidig ved vi også, at mørklægninger stadig finder sted. Derfor skal vi stædigt holde fast i friheden. Vi skal kæmpe for, at en lærke kan lette for, at tusind kan følge. Vi skal stadig kæmpe for et frit land. Ja, for 75 år siden lød et frihedsbudskab, som gav glæde og håb. Men du, som styrter de stoltes riger og løser fangene af bold og bånd, dig flyver hjerternes tak i møde, hvor skæbne er i din stærke hånd. Nu er det forår, og Danmark frit. Velsign det, Herre, fra sund til klit, fra sund til klit. Og lad os bede. Fredens Gud, som en lærke, der letter i brystet, sådan er vores glæde over det sted, vi kalder vores. Tak for vores land, hvor der er godt at leve. Gå med os ud i de lyse nætter. Lad os drømme om fred, om jorden som et sted, hvor ingen skal være bange for at færdes. Gud, velsign Danmark, velsign verden. Og hør os, når vi nu sammen beder. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige.
Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og ære i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Husk, at i aften den 4. maj, omkring kl. 20.30, så er vi rigtig mange, der tænder lys i vinduerne. Vi tænder lys for hinanden, for frihed, for fred og for fællesskab. Og vi markerer denne 75-årsdag med, at kirkens klokker vil kime lige netop på det tidspunkt, hvor budskabet lød i radioen. Og lad os til slut sammen med vores organist synge sangen En lærke lettet. I ønskes alle en god 4. majs aften, og i morgen en flot og festlig 5. maj, når vi igen i morgen markerer Danmarks befrielse, befrielsens morgen. Til det bliver for Danmark frit.